en pligt for den danske befolkning at afholde sig fra uvenlige handlinger, derunder rygtesmederi og forsøg på at tilvejebringe fjendtlige stemninger mod Tyskland og det tyske folk, ligesom enhver form for angreb mod de fremmede tropper, enten det så er skriftligt eller i korporlig form, absolut må udlades. Upassende det, den udvikling, som begivenhederne i den sidste tid tyder på, må fordømmes. Det er upassende for et kulturfolk, og den rummer faren for alvorlige følger, først for de personer, der udøver de forkastelige handlinger, men dernæst for den øvrige del af befolkningen, igennem den forstyrrelse af forholdet mellem Tyskland og Danmark, som må frarådes. De tyske soldater siges fremdeles af den 15. juni 1940. Dermed var tonen jo slået an fra start. Så vidste hver idiot, hvad man havde at rette sig efter. Og hvis man ikke rettede ind og kom på linje og stod ret og sagde hej, ja, så ville det, som man sagde her, gå ud over den enkelte, men også imod det danske folk som sådan, altså en kollektiv afstraffelse, lovede den daværende statsminister på det tidspunkt. Så der er ikke så meget nyt i det, jeg fortæller her. Tværtimod. Men jeg tror, at i den tid, vi lever i nu, hvor man forvrider historien på alle ledere og kanter, så er det nødvendigt, at vi også husker på, hvad var det egentlig, der blev sagt? Hvad var det egentlig, de ville, disse, med mine ord, landsforrædere mod det danske folk og vort land? Alt dette og meget mere til blev fejret af bordet den 29. august 1943. Den 29. august er et eksempel på, hvad et folk kan, når det sætter sig op mod magten, i det her tilfælde, som altid, overmagten og besættelsesmagten. Men til tilsyneladende har de nuværende magthavere i vort land ikke forstået ordhistorien, eller også så vil de ikke. Ja, det sidste er mest sandsynligt. Ja. For eksempel her i morges klokken 6, der meddelte radioavisen, at regeringen i anledning af 70-årsdagen på den 29. august 1943 og, hold jer fast, den danske regerings brud med besættelsesmagten har forhøjet den såkaldte hædersgave til modstandsfolk og korsetfanger med 10.000 kroner. Ikke årligt, men som et engangsbeløb. Det blev i samme åndedrag meddelt, at de fleste af modtagerne af hædersgaven er over 90 år. Så det vil ikke få nogen særlig betydning for hr. Corydons nylig præsenterede finanslov. Derpå kan vi i hvert fald være sikre. Det er, som så meget andet, varm luft og teater for folket. I øvrigt skulle jeg hilse fra formanden for aktive modstandsfolk, som er den, som har kæmpet mest energisk for forhøjelse af hædersgaven. Han hilser mødet her i dag og ønsker kampen fortsat. Han er ikke tilfreds med det her, men som han sagde til mig i telefonen, små smuler og for fanden også brød. Den 29. august 43 er et eksempel på, hvad folk kan, når de enige sætter sig op imod magten. I det tilfælde mod den nazistiske besættelsesmagt og dens danske medløbere. Regeringen brød ikke med besættelsesmagten, som Danmarks Radio forsøgte at bilde sin lytter ind i morges. Den bliver afsat af det danske folk. Sådan er det.
til, at vi, så vidt jeg ved, næsten er de eneste, som markerer denne dag. De andre, vor tids magthavere, ser helst denne dag forbigået i stilhed. Det har de deres gode grunde til. Man risikerer jo, at nogen i dansk Danmark gik hen og tog ved lære af erfaringerne og gik til modstand mod nutidens magthavere, ja, som i lighed med de tidligere er en fremmed magts tjeneste. Ja. Før Nazi-Tyskland, nu United States of America. Man siger godt nok, at historien ikke gentager sig. Men i denne her sammenhæng er der ikke ændret et komma. Når man ved, hvem der styrer USA, så ved man også, hvem der styrer i Danmark, sagde Ellen Hørup allerede i 1945. En fremadskuende dame. Man har efter Afghanistan søgt efter en ny krig. Man er direkte ledt for at finde en krig, hvor man kunne sende danske tropper ud for at gøre sig gældende som en kæmpende nation af fri, i de frie staters rækker, og hvor Danmark kunne gøre en forskel, som de siger. De siger ikke hvilken forskel, men bare en forskel. Det vi oplever igen i disse dage, hvor den danske regering og Folketingets flertal melder sig under USA's faner, et angreb på Syrien er nært forestående. FN er som sædvanligt sat uden for døren. Krig og fred på denne klode afgøres af USA. Det er den reelle tilstand i år 2013. Førnævnte Ellen Hørup sagde også, den der vil fred, må ville ret, og den der vil ret, kan ikke støtte en verdensorden, der opretholdes med røveri og profit. Dermed er vi fremme ved sagens kerne. Det handler om de grundlæggende principper for den menneskelige tilværelse. En kamp for livet mod krig, for fred og for klodens overlevelse. Intet mindre. En kamp for et reelt demokrati i vort land, socialt og politisk. Det er en kamp for friheden. En kamp mod et menneskefjendt system, det kapitalistiske system, og for et nyt, det socialistiske, hvor mennesket er sin egen herre. Hvor det ene menneskes udbytning af det andet er for altid forbudt. Det er ikke et øjeblik for tidligt, at socialismen kommer på dagsordenen. Nej. Det eneste alternativ til den kapitalistiske røverøkonomi, som i øjeblikket truer med at sende millioner af mennesker og hele nationer ned i den sociale massegrav. Nej. Kort sagt, kampen står mellem folkemagt og pengemagt. Lige præcis. En demokrati kan ikke opretholdes i en permanent tilstand af krigsforberedelser og forblive et demokrati, sagde Mahatma Gandhi. Det er nøjagtigt det vi oplever her, ja, i vores land. Demokratiet degenererer, smuldrer og forsvinder mellem hænderne på os, den smule, der er tilbage af det. Mens militarisering, krigsforberedelser med videre fylder dagen og breder angst ud i befolkningen i Danmark og i resten af verdens lande. Det er den tilstand, man ønsker. For bange mennesker, de gør ikke modstand. De kryber ned i musehullet og gemmer sig. Vi skal ikke krybe ned i noget musehul. Nej! Vi ved, hvad kampen gælder. Vi skal kæmpe! Derfor så er det ikke et spørgsmål om, hvilken risiko man selv løber, men et spørgsmål om, hvilken risiko man udsætter det danske folk for i denne her sammenhæng. Men også i denne sammenhæng kan vi lære meget af dem, som var før os, politisk, kulturelt og moralsk,
såvel som taktisk og strategisk, om at holde fast i vores grundlag og principper, uanset hvor svær fremtiden tegner sig. I den sammenhæng er der brug for alle, som ikke giver køb på principperne, men fastholder linjen under alle omstændigheder. Kort sagt, der er brug for klassekæmpere, som ved, hvad de vil, og ikke taber målet af syne. Det er vigtigt, ikke mindst i vor tid, hvor det at løbe fra sine løfter på det nærmeste er gjort til en olympisk disciplin. En politisk død. Man er omstillingsparat, som man siger nu om dagen, og det er også i den grad. Eller man har et standpunkt til, man siger, som man, man har et standpunkt til, man tager et nyt, som Socialdemokraten statsminister Jens Otto Krag formulerede det i 1960'erne. I går, den 28. august 2013, så vi den præstation udført endnu en gang. På under 24 timer skiftede statsminister Helle Thorning-Schmidt standpunkt. Den ene dag var FN's godkendelse af et eventuelt angreb på Syrien helt afgørende. Den næste, formodentlig efter en opringning fra det Hvide Hus, erklærede hun, at FN's Sikkerhedsråd bør reagere i den situation. Hvis det ikke kan lade sig gøre, så bliver vi nødt til at tage ansvaret på os og overveje alternativer. Tak skal I have. Hun taler på vores vegne. Hun sender danske soldater i krig, hvis hun kan komme afsted med det. Men ikke sine egne børn. Det gør vi også i øjeblikket. Det danske folk bliver i den her sammenhæng, som sædvanligt igennem de sidste 10, 15, 20, 25, 30, 40, 50 år, ikke spurgt om deres mening i de sammenhæng. Den holdning har ført til det Danmark, vi ser i dag. Et stempelkontor for EU's direktiver. Det er hørt. En racistisk og fremmedfjendsk Danmark. En vasalstat, som før som nu lydigt bukker for sine udlandske herrer, som klapper hælene sammen og går i krig. Når overhunden glammer i Washington, når de små danske køtere med halen. Fire krig er det foreløbig blevet til. Ingen løgn er den sammenhæng for stor, og den femte krig er i disse dage på vej. Milliarderne strømmer ud af statskassen til humane præcisionsbomber og humane tanks og nye kampfly for mindst 30 milliarder kroner. Tilbage ligger, som vi udtrykte det i 50'erne og 60'erne, en oprustet fattigård. 43 unge danskere blev dræbt i den meningsløse og forbryderske krig i Afghanistan. Disse mordere skal hæftes på deres ansvar, og vi ved, hvor de befinder sig. De sidder på Christiansborg og i NATO's hovedkvarter i Bruxelles. Chefen for forbrydersyndikatet hedder Bo Rasmus. Nu igen agiterer denne forbryder for krig og for angreb på Syrien. Det er Dansk Folkeparti og reaktionens Danmark, kære kammerater. Det er fascismens frø. Det er Fogh Rasmussens og Lykke Rasmussen og Helle Thornings Danmark. Med brave snak og nationalistisk kulturkanon og alsang til støtte for militarismen og flagdag til minde om vores drenges heltemodige indsats som besættelsesmagt. Et mageløst hykleri. Hvor mange afghanere, irakere, jugoslavere, libyere og syrere vil det lykkes disse korsridere for de vestlige døde at slå ihjel i frihedens og demokratiets navn? Det vil kun fremtiden vise. Hvis ikke vi får dem stoppet, vil det blive rigtig mange. Det er det hemmelige politiske Danmark med terrorlove, forbud på forbud og stadig strengere straffe. Hvis nogen mukker, for eksempel frihedskæmper, kommunister, socialister og andre ballademager, som man plejer at omtale os,
såsom gamle modstands- og fangeorganisationer, så bliver de tilbørlige opklaps i retten. Det har vi jo talt efterhånden eksempel på. Forstår du det ikke? Første gang har man, som jeg sagde i de gode gamle dage, ganske andre end metoden i baghånden. Du har bare at marke ret. Det er dit løg her i livet. Ellers skal vi nok komme efter dig. Men kammerater, på denne 29. august 2013, der synes jeg, vi skal erklære, vi vil ikke makke ret. Kampen går videre mod terrorlov for demokrati, mod kriminalisering af solidaritet, for fred, mod krig, og for solidaritet med alle kæmpende mennesker, for overholdelse af menneskerettighederne og stop for diskrimination og racisme, mod nyfascisme, for fred og retfærdighed, for at opgøre med samfundsnygterne og populistiske politikere, som benytter krisen til at udsuge befolkningen, mens de selv tilrender sig brugten af andres arbejde. Og sidst men ikke mindst, krig mod krigen. Uden fred, ingen fremtid. Så enkelt er det. Der er brug for en ny 29. august. Et opgør med de politiske medløbere, som på udenlandsk ordre slipper krigens ragnarok løs. Regeringen har til syden af intet lært af de foregående krige. Men det har det danske folk, det viser undersøgelser foretaget i disse dage, også i dag. Mere end 2/3 af den danske befolkning er imod en krig mod Syrien. Det er en ny situation, og det skal vi vide at støtte med al den styrke, vi kan give. Vi godtager ikke flere løgne. Det må slutte nu. Kampen er vores. Tak til Anton. Jeg sagde før, at John havde holdt sin tale, at det ville have været hyggeligt, hvis radio fjernsyn havde været her. Jeg er ikke sikker på, at de har fået direkte udsendt ud af det, jeg sagde der. Men det, man kunne have håbet på det. Jeg tror, de kunne have slukket for lyset. Så jeg vil lov at byde velkommen til, og så var det, du skal sige det højt, så jeg kan forstå det. Og Totten. Og Totten, ja, skal nu. Oktober, stormen, die andere Rüst,